Goddag, Jonathan. Vi vil gerne synge en sang for dig. En julesang, som viser, hvordan man finder A og B i en lineær funktion. Er I klar? 3, 2, 1. Der er y2 minus y1. Y1 divideres med x2 minus x1. x1 x1 lineær sammenhæng, lineær sammenhæng. Y lighed af x plus b plus b. Tallene skal i formelen, formelen. Lineær sammenhæng, lineær sammenhæng. På loftet sidder Jonathan og regner. Vi sætter det i parentes. Nu lyder det sådan. Jo, Jonathan. Parentes ax plus b parentes minus ax plus 1 b lige med y2 minus y1 ax2 plus b lige med minus ax2 minus b lige med y2 minus y1 ax2 minus ax1 lige med y2 minus y1. Jo. A parentes x2 minus x1 parentes lige med y2 minus y1 a parentes x2 minus x1 skråstreg x2 minus x1 lige med y2 minus y1 skråstreg x2 minus x1. Jo ho ho, det er en julesang. Hør her, næste sang, det er bjælleklang. A lige med y2 minus y1 parentes x2 minus x1 1. Det var det. Det skal ikke parentes. Jonathan, det var vores exceptionelle julesang, blandt andet med indhold som bjælleklang, som du ved er slægstaven lang. Jo, Jonathan, undskyld vores fejl. Tror du forstår det alligevel, selvom det er ret stejl? vi vil have 12, ellers sover vi nøgne pupper vold og råber fuck skatter 12. Yeah.